Hej alle sammen og velkommen til Super Wolfenstein HD. Yes, det er et gratis spil, som du kan finde på GameYolt. Jeg skal nok putte linket ned i descriptionen, så hvis dem af jer, der har lyst til at prøve det, kan prøve det. Det er et gratis spil, som er i samarbejde sammenhæng med det der PewDiePie versus GameYolt developer, så det er sjovt. Så man kan komme ind i væggen. For satan. Nej, hvordan gør du det? Kom her, jeg skal bruge dig til ting. Ind i væggen, siger jeg til dig. Nå, okay. Oh god, hvordan klarer jeg det? Nej. Oh shit, jeg har masser af kniv her. Hvad, døde du? Er du død? Oh shit, de skyder igennem væggen. What the fuck? Hvad satan? Jeg har brug for liv jo. Hannibal. Ej, så døde jeg. Minus 10. Øv. Det er godt, jeg ikke er dårlig til det her slags spil. Okay, vi gør det nu, jeg kan mærke det. Måske jeg lige skulle tage de her knive, der ligger her. Eller den ene kniv, nazikniven, kølekniven. Kom så. Rudolf Hans Christian. Hvor skal jeg hen? Jeg har ikke nogen kniv. Videre. Så får jeg bare random kniv, what the fuck. Shit, giv mig min kniv tilbage for satan. Jeg tror, der er en yes, det er det, der er. Jeg kan godt lide, at de faktisk også har puttet de der, de der safes, havde jeg sagt, de der secrets ind i, som de har i det originale Wolfenstein. Kom ind i væggen. Der, forsvind. Forsvind! Kom ind! Oh, shit. Hvad fuck skete, da han spasser helt ud i hovedet, kom derover. Kom her. Bah! Chef af hunden. Hvordan er det, de går? Wow, what? What, så bliver den bare klemt i døren? Hvor blev den af? What? What the fuck? Ja, det er almindeligt. Der er faktisk også secret her. Sygt. Så det vil sige, det er de steder, hvor der simpelthen er, væggen er lidt underlig. Er det ligesom her, eller hvad? Nej, der er ikke noget. Okay. Det var bare en masse skud, jeg lige brugte det der. Jeg kan også godt lide den her lyserøde pistol. Hvad satan? Jeg kan ikke forstå, hvorfor de ikke dør, når man skyder dem i hovedet. Det er sådan meget mærkeligt. En skål. 3. Switch. Kan jeg så grave? Yes. Så behøver jeg ikke at bruge alt min ammunition og min knive og sådan noget. Kom frem. Lille cheferhund. Hold da kæft. Hold da kæft, der er meget her. Au. Au, nej. Kom forbi for satan. Okay, jeg boller dem alle sammen, prøv at se mig. Smadrer dem med skoven. Wow, de spasser helt ud, de der dyr der. Wow, what the fuck? Nå, det er fordi, når de skyder hinanden, så fuck dig, lyk dig ned, din skide tysker. Kom her. Jeg fortæller dig, at du skal dø nu. Hvorfor dør de ikke? Okay, I'm out, peace out. Kom her, hund. Der skal jeg lige have med. Kom her. Den måde, den løber på. Hvor den bare fuck op med. What the fuck? Okay, I'm out. I'm outie. Ikke nogen grund til at blive der længere tid nødvendigt, de sataner. 3. Au. Min ting klør. Er det en secret, der er her? Det tror jeg, det er. Jeg tror, jeg havde ret. Jeg skal have den secret sådan der. Hvorfor ligger der endnu en skål her? Det ved jeg ikke, hvorfor. Der er skuden, skal fæsen. Så. Gider jeg ikke at høre på dig mere. Lige læggende. Så, er du afsted nu? Det tænker jeg nok. Godt. Skal harpen. Hvordan var det, han gjorde det? Du! Smag i skålen, din lille kælling! Og steg hun. Han er ikke død, ham der. Han er syg. Du, din... Satan, fik jeg ham. Det gjorde jeg. Og jeg fik også hunden. Tror jeg. Ja, det gjorde jeg. Godt nok. Oh shit. Kom her. Dø. Du skal bare have med skålen, din skide tysker. Er du død nu? Det tager jeg som et ja. Og jeg lagde mærke til, at der også var en eller anden tysker herovre et sted.
Nej. Nå, jeg slog dem alle ihjel. Simpelthen så god var jeg. Det var lige godt satans. I'm hyped. Oh god. Skal I have med skoven? Dø! Dø! Dø, siger jeg til jer! What the fuck? Det er utroligt, at de fucker så meget op, de her hunde. Æh. Den der lyd der, det er da fantastisk. Høh, jeg smadrer dig fuldstændig, kom her! Bare have så mange bank. Er du død? Jeg tager den måde, du ligger stille på, som et helt præcist ja. Nå, den forsvandt bare fra jordens overflade, den der. Har jeg ikke nogen? Okay. Mein Kampf! Jeg kan ikke ramme. Dø. Død? Er I døde? Der er en secret her. Please lad det være liv. Jeg har virkelig brug for liv. Der er liv. Kom forbi for satan da. Sådan der. Nu kan jeg gå i krig. Vent lige. Oh shit. Dø. Bare, du skal bare have så mange tæsk. At du slet ikke kan gå længere, din afskyelige tysker. Jeg tror, han er død. Ja, han er død. Fantastisk. Okay, nu skal vi i krig. Mein Kampf. Hvad sker der? Hvad fanden? Au! Au, det gør meget ondt, han slår mig sådan. Skide. Oh fuck. Rolig nu. Det er rigtig krig det her. Det er bedre end Modern Warfare. Kom nu, dø. Ja, lad os passe ud. Gør jeg noget. What the fuck? Gå nu væk. Lad nu være med de der physics der. Hvad er det for noget? Sådan der, du er død. Jeg fik liv, og jeg tæsker lige ham her imens. Bare have nogle kæmpe tæsk. Er du død? Ja, godt. Hvad med dig? Er du død? Ah, fuck, så bliver jeg bare fucking nakket. Jamen, han bliver svær at klare, tror jeg. Den satan. Oh god. Au! Jeg var ikke klar på den der. Jeg har ikke noget. Hvorfor min skål? Hvorfor er du død? Sådan der, tak. Er der en cykel her, som jeg kan glippe af sidst? Det var der. Satan da. Er der flere? Så tror jeg ikke, jeg skal bruge alle de her knive, mand. Jeg ved ikke, hvorfor der kommer en lag spike lige nu. Jeg tror, det er de her physics, der fucker mig for sygt op. Dø! For det, det her spils physics er sådan pænt fucking underligt, så man skal sådan lige... Dø for satan da! Er du død? Ja, du er. Godt. Dø nu bare for satan da! Ach, wiedersehen. Fuck de der physics der, de fucker min computer op endnu. Dø! Er du død? Ja, du er. Gider man bare kunne løbe forbi ham der? Fuck! Løb, guten haben. Dø. Er det herovre, den er? Løb! Løb, fuck ham! Fuck det hele! The Nazi... Hvad står der? The Nazi squawk has been defeated, thanks to you! Var det spillet? Virkelig? Var det så kort? Det var satans. Ja, yeah, det må jeg nok sige. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal synes om. Det er sådan lidt... Jeg kunne... Ja. Yeah. Ja. Yeah. Jo. Ja. Yeah. Jeg synes, det var meget sjovt, at kort spiller være. Jeg skal nok linke spillet i description, hvis I vil spille det selv. Jeg synes bestemt, det er noget, man skulle tjekke ud. Jeg synes, det er sjovt. Det eneste, der bare er lidt underligt, det er, at spillet er som specielt kodet, så de der physics, det er ligesom, det er ligesom i Garry's Mod, tror jeg. Når du spawner tilstrækkeligt langt, eller tilstrækkeligt mange ting nok, eller får et eller andet for sygt op, sådan at det bare spasser rundt, så begynder det at lagge for dig. Det er det samme med det her spil. Når de der physics, de fucker dig op, så begynder dine frames at droppe to the max. Så, men om igen, tusind tak fordi du så med alle sammen. Like, subscribe, del, kommenter. Giv mig et smil, når I møder mig på gaden. Hvad med at flash mig sidste gang, hvor jeg er ved at dø af det.
gør det hele tiden, i sataner. Men vi ses næste gang, men jeg finder på alle sammen, så må I gerne være vlululululush. Bananer. Let's come.